nej, jeg skal hente pakke. Så havde jeg højst sandsynligt sparket dig i ansigtet. Fuck jul. Kender du den der apartheid? Det fejrer vi hjemme hos os. Kan du lide hunden? Nej, som barn der blev jeg skamfidt i hovedet af en hund, og var ved at miste mit ene øje. Touché. Så går du ikke? Jonas sidder og vinker. Jeg sidder ikke og vinker. Jonas er helt klart mere frisk, end jeg er. Du virker meget frisk. Jeg er meget frisk. Rigtig hjertelig velkommen til Jonas Malte mod verden. Kæft, hvor er du glad, mand. Og nu er vi igen tilbage, sjovt nok, for som vi helvede. Også var tidligere. Ja. Og der er med output på dig, mand. Det kan godt lige mærke det. Det var også i volumen steg også. Det var også fordi, at det lige før, der bad jeg dig om at teste mikrofonen. Så siger jeg, prøv lige at sige et eller andet. Så når du går i gang, så taler du meget højere. Jamen, jeg sidder jo sådan og gemmer det hele. Jamen, det ved jeg godt. Du gemmer det, og så går du fuldstændig amok lige pludselig. Men rigtig hjertelig velkommen til. Det er jo fantastisk. Du er tilbage her i studiet, Malte. Ja, du har været her alene. Jeg har været her alene det meste af dagen, faktisk. Nej, det er rigtigt, ja. Ja, og så kom talentet. Ja, så kom talentet, ligesom ham, der skulle sørge for, at det er ligesom, jeg sidder og ælter. Ja. Det er dig, der former bollerne. Yes, som man siger. Præcis, og altså, så bager vi sammen. I like to form my balls. Yes. Oh, you take so my good. Balls, and you I take my things. And I, then I take them, and I maybe lick them a little bit to make them softer and wetter. Yes. And I form them. Yes. How do you say form in English? Is form the right word? Det ved jeg faktisk ikke. Til alle jer, der lytter derude, der kunne finde på, så gå lige ind på vores Instagram og send os en personlig besked. Og fortæl os, hvordan man siger form. Hello, how to form? Nå, prøv at høre, det er heller ikke det, det skal handle om. Jonas, har du det godt? Jeg har det super, super godt. Det er faktisk så godt, at det er simpelthen... at med de historier, jeg skal fortælle i dag, det er simpelthen fortæller, at jeg bor i et dejligt i-land uden de store... idiotiske problemer, ikke? Altså, det er et kæmpe problem, vi skal snakke om i dag. Yeah. Og hvis en afrikaner havde hørt om det, så havde han helt klart tænkt, altså, tænk, okay. This is not a problem. This is a real problem. Og så havde han sagt et eller andet med, you need the water. Og så havde vi tænkt, det klipper vi ud. Fordi det havde ikke været færre at sige i den her podcast. Nej. Fordi det er tavligt. Men altså, vi er jo en podcast, og jeg er jo en podcast? Det er noget nyt. Men det er, hvis det er populært. Yes, og der er det jo sådan, at... vi to, og man kan jo ikke komme udenom det, hvis man har fulgt med i vores ting. Ja, vi har lidt ting, vi modtager, og vi modtager også en masse gaver og alt sådan noget der. Du er blind, jeg er spedalsk, så der er lidt at arbejde med. Men jeg har min daglige gang, ugentlige gang, nede på GLS-shoppen, ikke? Og, nå ja, der var lidt der. Ja, og der synes jeg lidt, at jeg... Der var noget, der slog mig her i går, da jeg var nede og hente... Hvis det skal du... Det er ikke okay, så skal jeg anmelde personen. Men jeg kommer ind der på GLS-shoppen, ikke? Yes. Og så siger jeg så... Må jeg lige hurtigt indskyde noget? Ja. Jeg bare lige, fordi jeg kan godt mærke, at vi er hen i et sted, hvor du, der skal ske et eller andet, men det var ikke så fedt eller et eller andet. Det er også lige meget. Bare lige et shout-out til, hvor nice det er, der kommer de der GLS-pakkeshops. Fordi så kan man lige køre den her i sin pakke. Det er så nemt. Men kan du så ikke fortælle, hvad en GLS-shop er? Jo, det er en pakkeshop. Du henter din pakke der. Hvad er det, du kan? Du beder, Adam og Eva eller Lost... eller pawnshop, om at sende dine pakker ned til en GLS-shop. Ja. Og så kan du hente den. Yes. Og det er bare det, og det er rigtig smart. Og det er det, der er funktionen af det jo, ikke? Ja. Og det er super fedt. Jeg går så altid ind i den her GLS-shop med min telefon og siger, hej, jeg skal hente en pakke. Hvis jeg så arbejdede den GLS-shop, og du gjorde det, så havde jeg højst sandsynligt sparket dig i ansigtet. Men... Der er det jo sådan, og der bliver jo også måske lidt pinlig. Ja. Sådan lidt, det tænker jeg først over bagefter, at... At, kæft, forlod jeg dum lige før. Ja, du er faktisk... Jamen, jeg tror faktisk lidt, at hun havde det sådan, fordi at... Men gjorde du det der? Gjorde du oprigtigt sådan der? Jeg kom ind og sagde, jeg skal hente en pakke. Men du ved, man har nummer på sin telefon, og så kommer man ind, og så siger jeg sådan, jeg skal hente en pakke. Og det er bare sådan, sjovt. Det... Sagde hun det? Det sagde hun ikke. Hun sagde ikke sjovt, nej. Hvordan reagerede hun? Hun smilte bare, haha. Det er som om, at okay... Det er en sjov joke, ikke? Ja, ja. Fordi at, der var det så, da hun gjorde det der, og kiggede hen, og så tænkte jeg, kæft, det var sgu egentlig... Jamen, jeg kan jo ikke hente ret meget andet end en pakke hernede. Ja, jeg kan sende en pakke, men jeg kan jo ikke hente andet end en pakke hernede. Og du kan heller ikke flytte, fordi du har en kone. Man kan sagtens flytte. Nå, det regner. Man kan ikke bolle. Nej, man kan ikke bolle. Det kan man også godt. Så, men det kan... Man kan vise en pik. Ja. Det er noget andet. Men, man er ikke bolle. Men jeg havde min søn med. Det kan du stadig. Så kan du vise hans pik til hende. Se den her lille tidsmand skal. Jeg skal hente en pakke. Apropos, en stor pakke. Vil du se noget griner? Ja, vil du se noget griner? Kom her, skat. Du skal lige vise noget. Du er oppe på bordet, så prøv at se. Prøv at se hans tidsmand. Jeg bliver den værste far. Okay, men prøv, vi kommer aldrig videre i den her historie. Hvad skete der så? Nej, det var bare sådan en observation, og det var mere bare tanken omkring det der med, at du nogle gange foretager dig nogle ting, hvor at...
at du er et sted, hvor du ikke kan ret meget andet end for eksempel Mikaela, som går ind og henter en pakke. Det er rigtigt. Altså, så, ja, selvfølgelig skal du hente en pakke. Der kommer ikke ret mange andre for at sige høj. Men det er faktisk meget sjovt, du siger det, fordi jeg har også tænkt, at det der med sådan, jeg går også ind og siger, har jeg skændt en pakke? Ja. Og det er sjovt, fordi jeg ved i bund og grund, det er lidt ligesom mennesker, der er så fucking flueknipperagtige, ikke? Som for dengang, jeg engang leverede postkort ud, så var jeg nede på Hvids vinstue. Ja. Så går jeg ind og siger, hej, jeg skal lige lægge nogle postkort. Og så siger han, du skal ikke noget herinde. Og så, er sådan, så bliver jeg jo vildt bange. Jeg er 19 år eller sådan stor far op i barn, ikke? Nej, altså, jeg tror, jeg har en aftale, men jeg kommer med kort. Du skal ikke noget hernede. Du må godt, og du må bede om tilladelse, men du skal ikke noget. Fordi jeg havde sagt, jeg skal ned og... Så skulle jeg i stedet have sagt, jeg er kommet for, at... Sådan nogle flueknipper er der, ikke? Ja, så jeg tænker, der kunne også godt stå en bag disken i en GLS-shop og være sådan her. Ja, hvad fuck skulle du ellers hernede? Ja. Fordi det er jo virkelig på en eller anden måde dumt at sige, fordi der er oprigtigt ikke rigtig andet, du kan. Nej, selvfølgelig skal jeg levere en pakke. Og det var også præcis... Jeg synes faktisk, den med korten var rigtig sjov. undskyld, jeg ikke grinede mere, men... Nej, det er ikke sjovt, det var tragisk. Ja, men det er bare tragisk, der findes nogle mennesker, fordi jeg sagde sådan, har du nogen... Altså, kommer du ud for, at der er andre, der henter noget andet pakke? Nej, ikke rigtigt. Men hvad fuck skulle de også hente? Men det var som om, at jeg stod og virkelig... Jeg stod faktisk og havde det rigtig sjovt, og så faktisk smågrinede lidt, og hun havde bare slet ikke sjovt omkring det. Det er sgu da heller ikke sjovt at arbejde i en pakkeshop, altså... Ja, det ved jeg ikke. Ej, glæder til den her pakke! Dem der på Strandboulevarden, de er sgu faktisk meget flinke. Altså, de er ret smilende, vil jeg sige. Ja, men det er faktisk også, når man ringer til ned og bestiller en pizza, ikke? Så jeg har nogle venner... Nå ja, det er det samme. Jamen, jeg har nogle venner, der ringer ned til pizzeriet, og så er det sådan her... Hej, jeg skal bede en nummer 8, og så skal jeg... Jeg kan ikke da være med at tænke, det er fair nok, det er jo i bund og grund det, du skal. Men jeg synes, det er lidt hårdt, det der med bare sådan... Hej, jeg skal have nummer 8, og så skal have en sandwich uden ost og med masser af løg. Og så, hvad hedder det... Og det er en virkelig klam bestilling. Men ud af det, så synes jeg bare, det er sjovt, at... Og jeg gør det altid. Jeg ringer altid og siger, hej, jeg vil gerne bestille noget mad. Nå, jeg siger og så altid... Og så venter jeg altid på, at de siger, ja, hvad skal du have? Ja. Og der føler jeg mig som det dummeste menneske i verden. Fordi jeg er sådan... Ja, selvfølgelig. Hvad fuck skulle jeg ellers? Ja, præcis. Prøv at høre, Bjarne. Jeg synes måske, at det er utroligt spændende, det liv, du har. Præcis. Hvad laver du? Ja, hej. Jeg ringer bare for at høre, hvordan din dag har været. Men det er det samme. Jeg sad lige præcis det der. Hej, er det pizzeriet nede på hjørnet? Ja, jeg vil gerne bestille noget pizza. Altså, det er det der med... Ja, ja, altså, I know. Du kan ikke ret meget andet. Præcis. Og specielt at sige, så lige før det er bedre at sige, hej, jeg vil gerne bestille en pizza. Fordi så ved de, det er en pizza, er ikke en kebab eller en burger, ikke? Men at bare sige, hej, jeg vil gerne bestille noget mad. Wow. Sag, det er løgn. Hold kæft, du er noget langt, hva'? Ja, præcis. Er det sådan virkelig mad? For at citere natholdet, no shit, Sherlock. Ja, præcis. Altså, for helvede. Det er meget sjovt observering. Og det var, jeg synes bare, det var sjovt. Nå. Nå, men prøv at høre, så er vi da i hvert fald i gang. meget langt, men omkring. Ja, det var skide godt. Det er sjovt, fordi at jeg har passet hund. Det er sjovt. Ja, okay. Fordi Thea, min kæreste, og jeg, vi har det med at passe hunden. Og det er det fede ved hunden, og det er lidt det samme med babyer. Det er det der med, det går jo op for en, når man har en hund, hvor fedt det er at have den, når man kan give den væk igen. Ja. Det er faktisk meget det samme som babyer. Og jeg vil sige, har du nogensinde passet hund? Nej. Kan du lide hunden? Nej. Hvorfor kommer det ikke bag på mig? Altså, det er alle de bedste ting i verden. Så jul og kærlighed. Nej, romantik og hunden. Sådan noget kan du ikke lide. Jamen, vil du høre, hvorfor jeg kan lide hunden? Ved du, hvad jeg er sikker på, du godt kan lide? Lava, Sten, Breivik og bare og alle sovefilmene. Det er sådan noget, du godt kan lide. Sten! Fuck jul. Jeg kan mere lide sådan noget... kender du den der apartheid? Det fejrer vi hjemme hos os. Det er så meget sådan, du er, din. Du er så kold. Nej, men lige med hunden. Der var jeg altså, da jeg som barn, der blev jeg skambidt i hovedet af en hund, og var ved at miste mit ene øje. Touché. Så går du igen? så lige nok til hunden, det er jeg ikke lige så god til. Okay, jeg fatter. Okay. Tough crowd, man. Nå, men du passer til hunden. Ja, vi behøver heller ikke snakke om det, det er totalt traumatisk, men... Jeg synes bare ikke, vi skal køre med i, hvorfor jeg ikke kan lide hunden. Jeg kom med til det andet, apartheid og alt sådan noget der, men ikke lige, hvorfor jeg ikke kan lide hunden. Kæft, det er sygt. Okay, hvor er det sygt. Det er også bare for vildt. Hvorfor vidste jeg ikke det? Der er også bare hundefigurer om i baggrunden op på vores ting. Det må da være traume. Det er fedt, når de er døde. Når de står der i træ helt udstoppet. Okay. Prøv at høre, jeg ved ikke engang.
Det var også bare, fordi jeg ville tale lidt om, om hvordan det er at passe en hund og sammenligne den med baby. Ikke? Og nu er jeg kørt af sporet, og det hele blev for meget. Okay, men nej, det var hyggeligt at have den med i et sommerhus til gengæld. Okay. Ej, alt går galt. Skal jeg prøve at gå med min, så? Ja, kom med, hvordan du hyggede dig med en hund. Så kan jeg prøve at hygge, hvordan jeg hyggede med min hund. Jamen altså, dengang jeg blev angrebet af en hund, der var det sådan lidt, at den bed mig i hele hovedet. Og så var jeg flænset hele vejen ned. Ej, sjovt, det er sindssygt. Er det rigtigt? Ja, det er, jeg var 9 år gammel, og den var på besøg hjemme hos os i min mors lejlighed. Okay. Og så kom jeg til at gå ind i den der. Og spark den i ansigtet. Nej, det var sådan en mørk, stor hund. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad det hedder. Labrador? Labrador, ja. No. Hvor at de er jo meget stille og roligt, men jeg løb jo og legede, mens de her hunde, de stod bare og kiggede. Jeg ved ikke, hvad det var, det lavede. Men så kom jeg til at ramme ind i dem, og det var ikke særlig hårdt. Det var bare, jeg skulle bare forbi, fordi det er en lille lejlighed og sådan noget der. Og så blev den bare så måske forskrækket eller aggressiv, så den fløj bare op i fjeset på mig. Og så kan jeg bare huske, at jeg var helt vildt svimmel, og så gik jeg ud til mor og bror, jeg tror, der er noget galt. Og så løb det bare ned af ansigtet med blod. Ej, nej, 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 nej! Ja, jo. Og så sagde de, at jeg var, hvad var det? Et eller andet, sådan 5 millimeter fra at miste mit øje eller sådan noget. Shit! Ja, jeg havde sådan en kæmpe ar her. Nej, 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 nej. Det er vildt. Ja. Okay, det er ret vildt. Ja. Blev den så aflivet? Nej, det ville de sgu ikke. Ja, jamen, det ville de sgu ikke. Jamen, man kan jo vælge, hvis man er gode venner. Hvis, at nogen det var da min mors gode venner. Så har hun måske indgået et vildt forlig eller et eller andet, ikke? Jamen, hun har aldrig, det har aldrig angrebet nogen. Så et par år, et halvt år efter, så angrebet nogen andre børn. Så. Jeg tror lidt, der var lidt. Okay. Den blev stadig ikke aflivet. Den lyder for vild. Ja, den blev stadig ikke aflivet. Nej, prøv at høre. Jeg synes faktisk, det var en meget bedre historie, end det, vi ville snakke om. Jeg synes faktisk bare, vi skal komme videre i teksten til, til noget helt andet. Jonas, der er nogen, der har luret. Jeg var i... Apropos bidning i hovedet. Nej, jeg var i... hvad hedder det nu? Jeg er jo hver uge i Jylland, og den her, der var jeg oppe i Aalborg. Mm-hmm. Og jeg bor på det her Conville, Rebil, hvor det er super fedt at træne og sådan noget der. Ikke? Ja. Og der er sådan et træningsrum, hvor at der skulle jeg overnatte og sådan noget. Jeg var på vej ned for at spise. Og så er der nogle rigtig pæne piger med god røv og alt det der, der stod og træne. Oh, yeah. Ja. Og ved du hvad, når du siger det på den her måde, så var det, jeg var ret sulten og træt, så jeg gik ret hurtigt forbi. Så gik direkte efter røv. Nej, men jeg gik jo bare forbi, fordi det var på vej ned til restaurant. Men der stod en mand, og nu er det svært, fordi det er podcast, men altså han stod direkte nærmest med hovedet oppe i ruden for at kigge på de der piger der, ikke? Var det mig? Det var lige før, han lød også fra den her. Nej, hvor gammel var han? Jeg tror i hvert fald, han var i midten af 50'erne. Og de der piger, de var omkring i starten af 20'erne. 20-25. Jamen, jeg bliver sådan en. Jeg bliver så meget sådan en mand der. Og jeg tænker bare... Jeg bliver et svin! Og det var lidt det, jeg synes, der var så vildt. Det der med, at prøve at... Han lagde overhovedet ikke skjul på, han stod og lurede. Tag nu bare de solbriller på, mens du er nede og træne. Han tog med sin telefon sådan der. Og så stod han sådan lige og hyggede sig med sin telefon. Og så når han lige blev træt af at kigge på den, så kiggede han på røven, der lavede squat. Og så... Og det der. Det er helt klart derfor, han har sådan et satsabonnement, eller hvad fanden det hedder. Det er ikke, han får ikke trænet en skid. Han får løftet nogle 3 kilos vægte med begge hænder. En vægt med begge hænder. Og så står han og kigger på Laura og Louise og Usa Katifnise derovre, ikke? Og så, ej. Ja, og det er også lidt det, fordi jeg stod, så sad og spiste min mad og sådan noget, og så sad jeg og tænkte, hvornår er det faktisk okay at lure? Det er det altid. Man kan sige, går du med tæer i bund og grund. Nej, det er... Altså, der er altid... det er noget, det handler om timing, ikke? Altså, det der er okay at lure. Så længe det ikke er ind i andres hjem... Lad mig kigge der, hvor jeg peger. Okay, nu lyder det også som om, jeg oprigtigt synes, man altid bare skal lure. Og jeg har det sådan, jeg prøver at dyve. Hvis man er et træningscenter... Og der er lækre piger. Der er sgu da en grund til, de træner. Det er da også for at se godt ud. Og når man ser godt ud... Så kigger man på noget. Det svarer til, at folk bliver sure over, at man kigger på Mona Lisa. Der er nogen, der har malet det, for ligesom at nogen skal kigge på det. Så er der nogen, der maler et lortebillede. Det er der ikke nogen, der gider at kigge på. Det kan så være hende, der lige har startet med at træne i den anden ende af gymnastikcenteret. Det kunne altså være sjovt lige at få Louise Twerk Queen med ind over den her. Ja, kæft, man. Hvor havde hun bare... Ding, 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 ding. Fordi jeg tænker... Men det går også den anden vej. Piger gider heller ikke kigge på mig. Jeg er også den nye nede i den anden ende, der bare sådan, jeg vil hellere bare hjem og spille FIFA. Jamen, jeg tænker nemlig også, fordi der er jo nok en grund til, at alting skal sidde så super stramt. Ej, det er så rart at kigge på, og det er endnu bedre at røre ved. Men og det er faktisk, der er også... Og det tredje ting, det er faktisk at
Hvad vil du sige? Altså sådan forlængelse lidt. Jeg tænker også, altså der er jo også noget, der måske også lidt ulækkert omkring det, fordi sådan en svedig pige, der har meget stramt tøj på, hvor det helt bare vådt og sved. Det sjove er ikke, der er det jo, hvordan verden er så smukt skruet sammen, fordi forestil dig en kvinde på små 175 kilo. Der bare sveder. Står i svamp, i stramt tøj. Altså bare en tank, der har der i regnvejr. så står der, og du har bare ikke lyst. Men til gengæld, så ser du så Louise. Hvorfor er det hele tiden Louise? Eller ja, på 22. Ja. Ja, så hedder hun ikke Louise, så hedder hun sikkert Altan eller et eller andet. Og så ser du hende, den søde Altan. Jeg kan ikke sige Altan. Laura. Ida og Isabella. Ida og Isabella, gode navne. Ja. Så står Ida og Isabella derovre, ikke? De sveder præcis lige så meget. Som den fede men på. Der har man bare lyst til at slikke deres sved af dem. Ja, og de står bare der med det der kroppe, hvor de... Ej, og det der, der er ikke noget som sådan, du ved, et par, en god bryster, en veltrænet mave. En veltrænet mave med sådan lidt piblende sved på. Men ark! Ja. Med en 175 kilo storit mave. Føj! Det er fatshaming på højt plan, men altså, det er jo grimt. Ja. Jeg gider ikke engang sige, det ikke er. Sorry, det er det ikke. Jeg er ikke en eller anden veltrænet fyr. Jeg kan godt forstå hos piger. Jeg har engang haft en pige med... Eller, jeg har engang været hjemme hos en pige. Fucking mange, mange år siden. Som oprigtigt var sådan... Sagde til mig... Jeg tror faktisk, du havde været pænere uden tøj på. Det sagde hun til mig, da jeg tog tøj af. Det er da lidt tavligt. Det må man aldrig sige. Det og hun var, vi var begge to fulde, men hun sagde det. Hvor jeg kan huske, at jeg var bare sådan... Nå, okay. hun var stadig frisk på at knalde. Hun ville bare lige tage den der kommentar. Nu skulle du også lige smide et sted. Det synes jeg, det er tarveligt. Det kan man ikke sige. Nej, det synes jeg er tarveligt. Men bare lige for at sige, jeg er ikke Hercules. Så jeg synes, det er fair nok at sige, prøv at jeg gider ikke. Jeg er ikke det der hedder fedmebundre. Jeg kan godt lide trænede kvinder. Og så kan det godt være, at jeg bare har været heldig at få den ene lækre pige, der gider mig i verden. Men altså... Ej, jeg vil sige, de billeder, vi ligger op, hvor vi ikke har så meget tøj med bolden der. Det er sgu da Rasmus, der er god til at Photoshop, mand. Sådan ser jeg ikke ud. Flamsefar herovre. Apropos flamsefar, så kan vi lige så godt tage den nu. Yes, ja. Nintendo har også set, at vi er flamset. Nå ja. Og ergo har de sendt os Ring Fit Adventure, som selvfølgelig kommer som en enkel afsnit lidt senere. Yes, yes, yes. Men det er simpelthen bare en fitness. Ja, vi skal lege det senere. Jeg stikker lige helt over i kameraet. Vi skal lege med det her senere. Ja. Og hvis det er vildt kedeligt at høre på det her, men det er helt vildt spændende at se. Ja. Og vi laver selvfølgelig noget, som vi kan se ind på vores YouTube-kanal. Og Instagram. Og Instagram. Puh, puh, puh. Nå. No. No, jo, lidt ads for Nintendo. Shoutout. Og det er lige, hvad det betyder. Malte er på banen igen med denne episodes shoutout. Og Malte, yes. Take it away. Okay. Yeah. Nu skal vi høre igen... Faktisk fik jeg en sms fra søde Mikkel, eller Mikkel, som han hedder, min gammel far, der har været herinde, ja. Sammen med Komkin, og han sagde jo, det hedder ikke et shout-out, når det er negativt, så er det et rant. Fedt. Og han fik en sms fra nylig, hvor han har hørt den episode, hvor jeg faktisk siger rant, og ja. Han roste os lige for at huske det. Så nu siger jeg lige igen, i dag er det noget lidt negativt, så det er faktisk et rant. Okay. Det lyder bare bedre at sige shout-out, og jeg har en jingle, der siger det, så det... for helvede. Shout-out! Nu skal du høre, jeg ved ikke... Men jeg tænker bare over noget, og det sjove er, at jeg tænker over det ret ofte, fordi det sker faktisk hver dag. Heldigvis. En eller anden dag kommer ikke til at ske mere, men fortsat, eller lige forløbig, og forhåbentlig i hvert fald, hvad kunne man forestille sig, måske 65 år frem i tiden, så vågner jeg. Okay. Om morgenen. Du retter ikke med det. Ja. Altså 65, så bliver jeg været 92, ikke? Og man siger allerede, første menneske, der bliver 200, er født. Så jeg tænker, at vi måske er den generation, der kan komme op og blive 110, hvor folk er sådan her, ja... Det bliver vi alle sammen standard, ikke? Hvem ved? Nå. Jeg vil bare gerne snakke med dig, og det ved godt, det er en sindssyg ting at sammenligne, fordi du er far, ikke? Altså, du har haft barn og alt det der. Og det har jeg ikke endnu. Men fuck, mand. Hvis der helt seriøst en top 5 over ting, jeg hader i verden. Rå løg. Koriander. Rasmus Paludan. Og så er det at stå op om morgenen, den fem ting, det jeg ikke finde på. Og så er det at stå op... Altså helt seriøst, jo, måske Hitler ligger også i samme gruppe. Det ligger, altså at stå op om morgenen, det er næsten lige så smertefuldt, som at blive boret uden bedøvelse i øjet. Jeg hader det, Jonas. Og jeg har gået og tænkt over det i rigtig, rigtig lang tid nu. Og nu har jeg bare tænkt, nu bliver der simpelthen nødt til at være et shoutout. For jeg ved, der er nogen derude, der kan føle med mig. Og jeg ved også fra mange af mine venner, der er forældre, at det var det, der vendte dem.
at der vendte de sig ligesom til, kan jeg sove helt til klokken 7? Altså, det er jo, er det ikke rimelig godt at kunne stoppe klokken 7? Kan vi, hvis vi nu lige tager den fra, hvad tid står? Jeg står op 7:30 hver morgen. Gør du det? Ja. Og jeg hader det. Jeg er totalt for, at der er ikke noget, der hedder, man møder klokken 10. Der er ikke nogen, der møder 8, og der er ikke nogen, der møder 9. Man møder klokken 10. Og så arbejder du til klokken 5, og så er det en 30 timers uge. Jeg synes, det er for sygt, det der. Jeg kan det ikke. Og sorry, jeg har prøvet alt, mand. Du ved selv, jeg har været på den ketokur, ja, hvor mit blodsukker, det var så stabilt. Og som jeg selv sagde, jeg har aldrig i mit liv haft så meget energi. Det var fantastisk. Altså sådan noget med, at du ved, lige gå ned og vaske tøj, og lige lave aftensmad, som jeg ikke er særlig glad for. Sådan, du ved, det gjorde man bare. Altså bare sådan, bum, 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 lige meget, det kan jeg sagtens overskue. Så var jeg på noget ferie, røg ud af mit keto, kom hjem igen, og kan mærke, at jeg er faldet tilbage i de der gamle vaner med, jeg overgår ikke helt, og sådan noget. Fuck, hvor var der en forskel, men selv der kunne jeg ikke stå op. Morgen, det gjorde ingenting. Okay. Da jeg dyrkede meget motion, og var meget bedre til at gå til noget fodbold 2 gange om ugen, og mere badminton, og da jeg gik på ORA, der var jeg slank og i god form. Prøv at høre, jeg havde det. Jeg har aldrig i mit liv kunne stå op, uden at det er decideret smertefuldt. Det svier i mine øjne i fucking en time. Jeg er sur. Nogle gange har jeg lyst til at melde mig syg. For det meste har jeg lyst til at melde mig syg. Og jeg har et fedt arbejde. Det er så sindssygt. Hvad er der galt? Jeg ved ikke, hvad der er galt med dig, men du mangler helt sikkert nogle vitaminer. Jeg spiser fucking Longo Vital, som er de der 3 gange urtepiller, som bare har gjort, at jeg ikke har været syg. Jeg har normalt er ret tit forkølet. Jeg har været forkølet 1 gang i 19. Modsat, lad os tage de sidste 5 år, der er jeg sådan forkølet måske 6 gange om året. I en lille kort periode, nogle gange er det bare voldsomt, nogle gange er det meget let. Der har været 1 gang, hvor det var sådan let. Ellers har jeg nærmest været syg. For det vildt. Altså, fordi jeg tænker, at sådan noget som søvn kan slå dig så meget ud. Søvn, det er så sindssygt. Det er så sindssygt. Også fordi, jeg kan mærke, at jeg tager de vitaminpiller på alle mulige andre punkter end min fucking morgenritual. Når jeg vågner, jeg kan det ikke. Jeg har prøvet, og jeg har fucking sat mine Philips Hue-lamper til sådan at stå op, ja, som solen. Ja, jeg skulle sige, fordi det var faktisk det, virker der ikke. Virker ikke. Jeg har prøvet sådan noget med, at have en telefon liggende i sengen, der mærker mine vibrationer, som så er sådan noget med, når jeg bevæger mig mere, så er det der, jeg skal vågne. Jeg har læst mig til, at man sover i en døgnrytme, der hedder 1,5 timer gangen. Ja. Sådan, at du skal gerne sove, du ved, hvis du ikke sover, du skal ikke sove 7, men så skal du sove 6,5 timer. Eller skal du sove 5, eller skal du sove, det må så være, nu kan jeg ikke regne, 3,5 timer. Altså, forstår mig ret. Med 1,5 virker ikke. Fuck, jeg har prøvet meget, Jonas. Nå. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Altså, jeg er jo helt sådan, men jeg er jo så helt i den anden boldgade, at jeg kan jo lidt i renter, dengang jeg ikke havde barn, at der kunne vi også godt lide at sove længe. Vi kunne også godt lide at prøve under dynen. Det kan jeg til gengæld godt. Ja, men du kan jo godt lide at ligge under dynen, og ligge og putte, og ligge og sparke og sige, jeg elsker bare den. Altså, ja. Når vi sover længe derhjemme, altså bare lige sådan for at tage det op med dig, så sover vi til klokken 5:30. Se det. What? Altså, jeg kan jo fortælle, min hverdagsrytme er jo også, fordi vi har en podcast, der tager noget tid. Ja. Noget surprise, venner, men det tager altså noget tid. Altså, så kører det normalt, altså det skifter lidt engang, normalt en hverdag, når jeg ikke er i Jylland, så kommer jeg i seng klokken 11:30 om aftenen. Og så står jeg op klokken, 5:30, fordi det er der, hvor søn kommer ind. Nej, men så er det ikke 5:30, I kan sove længe. Så er det din standardrutine. Ja, det er standardrutine. Han vågner jo lige meget hvad? Ja, klokken, jamen, det lød som om, det ved jeg ikke om mig, der fik det ind i hovedet. Det lød i hvert fald som om, du sagde, at det var, når I kunne sove længe. Jamen det er det også. Altså, vi kan ikke sove længe. Nej, okay, det, men i weekenden, bare, hvis nu han bliver passet, eller I er på ferie, eller et eller andet, så kan I vel sove lidt længere? Ja, men det er ikke så tit, vi... Altså, nej, men når det sker, så kan vi sove lige til klokken 6, ikke? Nej, men det, jeg bare mener med det, er, at det, der gik op for mig dengang, det var, hvor meget du kan nå at gøre, inden klokken slår 10. Prøv at høre, helt med på den der. Jeg vil ønske, jeg kunne stå op om morgenen. Når klokken slår 10 hjemme hos os, en søndag, den her søndag, der var vi næsten på vej hjem fra Zoologisk Have. Fordi de åbner klokken 9, og klokken 10:30, kvart i 11, der havde vi været i Zoologisk Have fra åben til omkring 1,5 time. Og gået rundt og hygget os der, og set fodring og hygget os der. Ja, det er sindssygt. Og jeg havde stadig noget at gøre rent, vaske tøj,
og alle de der praktiske og ting. Og vi handlede på vej hjem, ja. Og inden klokken var 12, så var vi hjemme og spiste frokost. Og vi var... Det var det. Så men, kunne vi lege. Det er faktisk sjovt, men det prøv det. Jeg misunder så meget. Jeg misunder folk så meget. Altså, der kan det der. Fordi der er ikke noget, jeg hader mere, end at vågne klokken 12. For det kan jeg. Hvis jeg får lov, så sover jeg til klokken 12. Altså, det kan jeg sagtens. Men du skal glæde dig til børn. Jeg hader det. Og jeg håber... Men det er jo bare sjovt, fordi en ting, der kan få mig op om morgenen, det er få ting. Når vi får løn, så vågner jeg, og så er jeg sådan... Jeg skal lige se, hvad jeg har fået løn, fordi jeg er freelancer, så det er altid spændende, hvad jeg får løn. Altså, jeg, alt det er min dubbing og sådan noget. Det er kæmpe bølger i min løn, ikke? Mm. Så det er altid spændende. Så er det for eksempel, hvis jeg skal ned og have den nye iPhone, ikke? Og den kan hentes fra i morgen, og jeg kan hente den kl. 10 om morgenen, eller et eller andet. Ikke? Du er sådan lidt irriterende, fordi du ved, jeg ikke kan få fat i den før, men må... Nej, jeg ved ikke engang, om jeg gider at købe. Det er noget andet. Men at købe en iPhone, bla bla bla, alt det der, ikke? Jeg skal på ferie. Vi skal være i lufthavn kl. 7 om morgenen, 6 om morgenen. Jeg kan sagtens stoppe. Jeg skal til Maldiverne. Jeg er ligeglad. Altså, det skal jeg ikke. Men hvis eksempel, ikke? Så kan jeg sagtens. Når jeg har noget helt exceptionelt at stå op til, så kan jeg godt. Ej, det kunne være sjovt. Fødselsdag også, ikke? Det kunne være sjovt, at du skulle passe vores søn. Nej. ikke for det er søn. Jeg har taget med ned i GLS-butikken og vist hans pik til dem alle sammen. Men jeg har gjort det inden klokken 10. Det er ja. Ja, men nej, det havde ikke været sjovt. det vil jeg ikke. Det gider jeg ikke. Der var faktisk en periode, og det var hele sommerferien. Da han var halvandet år. Der hæver sin pæk frem hele tiden. Der hæver nemlig sin pæk. Ja, men det gør de jo. Ned i GLS-shoppen. Og nogen stopper med at gøre det. Andre som mig bliver bare ved med at gøre det. Det er og nu er du polititilhold, må du mene. Ej, men det sagde jeg lige. Der stod han faktisk op klokken 4. Ja, okay. Og det var næsten lige meget, hvad vi gjorde. Der er det der, jeg ved. Der har jeg faktisk overvejet at slå mig ihjel. Jamen jeg vil så også sige, at min kone er ikke et morgenmenneske. Nej. Så den hang på mig. Ja, okay, ja. Jeg vil så også sige, jeg tror lidt, at vi er jo så forskellige os to, at jeg tror også, du altså har luret. Altså os to, ja. Ja, os to, at jeg tror, jeg havde også luret, at du ikke var morgenmenneske. Det er ret irriterende, fordi det er ikke en ting, jeg ikke vil være. Det har jeg også givet udtryk for. Jeg vil rigtig gerne være det. Altså, jeg fuck, mand. Da vi var i hyttetur sammen. Ja. Og der var det jo også sådan. Nå ja, det der havde, jeg havde været vågen i næsten 2 timer, før du vågnede. Ja. Og du synes, vi stod tidligt op stadig. Ja, det var sindssygt. Det var lidt i 9. Ja, det var også tidligt for mig, men det var faktisk, men jeg var så glad, for jeg kunne faktisk mærke, at jeg var udhvilet deroppe. Jeg ved ikke om det var fordi igen man stod op til noget man glædede sig til, bare en dag med hygge og podcast og ikke noget arbejde. Og... Ja, vi skulle knippe alt der. Det var bare noget jeg glædede mig til, når vi skulle stå op. Altså det synes jeg var det, nu bliver det en mix af en fucked up joke noget rigtigt, ikke? Men nej, jeg kan huske jeg glædede mig til at stå op, så det var nemmere at stå op. Yeah. Men så okay, jeg skal lige afrunde det, eller runde det her af. Fordi den piker altså ved at jeg er begyndt nu, altså, og det er ikke begyndt sådan, det har været sådan i lang tid, men det er lige eksploderet her de sidste 3 uger. Jeg tror oprigtigt, lad os sige, de sidste 3 uger, der har jeg også arbejdet 15 dage, ikke? Ja. Jeg tror, 6 af de dage, der er jeg kommet på arbejde, og er blevet mødt af en eller flere, og flere af de her dage, at der har det været flere kolleger, der siger, hold da kæft mand, har du været ude i går? Det er så tarveligt og så uhøfligt at gøre. Ja, og så vil jeg sige sådan her. På min arbejdsplads er det ikke, fordi chancen for, at jeg har, er enorm. Men, og så joker vi meget med hinanden og sådan, så det er fint nok. Men, og jeg bliver ikke sur, men jeg bliver sur over, at jeg ligner det. Og jeg eksploderede en af dagene ude på arbejdet med et stort smil. Men sådan, hvad fuck er det, der sker? Jeg har rigtig sovet 8 timer. Jeg har fået mine 8 timer. Og jeg ligner et narkovrag, mand. Hvad fanden sker der? Og den kom fucking i dag. Og jeg havde planlagt i dag, at jeg ville have den shoutout med. Og jeg blev bare mindet endnu mere om det. Det er i dag. Og klokken er den 1 om formiddagen. Eftermiddagen. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Okay, du ligner lort, mand. Så kommer den bare. Fuck, mand. Du ser træt ud. Har du været udgård? Nej, jeg har sovet 8 timer, har det fint. Men jeg ved ikke, hvad der er med min krop, mand. Mangler jeg jern? Jeg forstår det ikke. Jeg spiser masser af bøf. Prøv noget zink eller et eller andet. Ja. Jeg vil lige sådan, måske lige rundt af det der med, at til dine venner, der stadig hører med her på den her podcast. Det her med at sige til en person, ej, det der med, jeg ved godt, det er sådan noget for at anerkende, er der noget galt, er du okay? Det her med, ej, hvor ser du træt ud af? Ja. Det skal du ikke sige.
Fordi nej, det er simpelthen... Specielt ikke til kvinder. Altså, jeg er bare sådan... Det, og det, jeg, det er ikke noget woman... Ja, fordi, tak, fordi du ligner lort, ikke? Jamen, det er det. Altså, jeg synes... Det er bare, de går bare lidt. De har stået med den makeup højst sandsynligt. Og så bare fordi der er en dag, hvor hun ikke har makeup på, ikke? Den er også farligere, hvor mænd, vi har aldrig makeup på. Kæft, fuck, så vi kan, den, altså, ja. Hold kæft, mand. Det er så tavligt, ikke? Var du virkelig lige... så fed? Ja, præcis. Ja, men jeg, det, men det kan, jeg kan godt føle, at jeg synes, at det er rigtigt. Jeg har egentlig ikke noget imod, at de siger det, for jeg synes, det er meget, jeg synes jo egentlig, på en eller anden måde, det er meget sjovt. Og jeg forstår dem godt, fordi trust me, med den historik, jeg har i at møde op bagstiv på arbejde, hvilket er okay ude på mit arbejde, så forstår jeg godt, folk spørger. Så jeg bebrejder dem oprigtigt ikke noget. Men jeg kan da godt mærke, det kommer der bag på mig, at jeg bare er helt smadret åbenbart hver dag. Jeg synes, det er så sjovt, det er, at du altid siger, at du er bagstiv på dit studie, ikke? Og jeg kan bare huske den tid... På mit arbejde. Ja, på dit arbejde. Ja, som er et studie. Jeg kan bare huske det. Altså, du taler som dit arbejde, når du er sådan... Og du er... Hvad er det? 27? Mm-hmm. Ja, du er 27 nu, ikke? Altså, den måde, du taler omkring mig... Åh, så var jeg bare bagstiv. Det var sådan, jeg var, da jeg var 19, da jeg arbejdede i BR. altså, og studerede ved siden af. Ja, ja. Altså, kom de steder fuldt på arbejde. Ja. Det er sjældent, jeg kommer fuld på arbejde. Jeg er meget, meget tolerant over for alkohol. Jeg får nærmest ikke tømmermænd. Men jeg kan stadig se smadret ud. Så jeg kan for det meste godt, jeg kan godt arbejde med en lille hangover på. Ja. Det er meget sjældent, det har været så sindssygt, at jeg nærmest ikke har kunnet arbejde. Og der har jeg da også fået det at vide. Men igen med et smil. Vi er meget grinerne ude på mit arbejde. Det er rimelig cool. Ja, det er fedt at være dopper. Ja. Nå, men prøv at... Nu har vi også snakket meget om det her. Jeg håber, folk derude kan relatere til det. For jeg har snakket med flere mennesker om det, der har sagt sådan... Åh ja, det kender jeg godt. Eller og andre som dig, der siger, det forstår slet ikke. Og også folk, der bare siger, skal du glæde dig til, at du bliver forældre? Med et blink i øjet, mener du kommer til at have det, ikke? Godt. Jeg har taget min telefon frem nu, Jonas, fordi jeg har taget nogle billeder af nogle gode anmeldelser. endnu en gang, så er jeg simpelthen nødt til at bare indrømme, at jeg er gået til den, altså, min all-time favorite, når det kommer til sindssyge anmeldelser af for eksempel mad, ikke? Just Eat. Folk derinde er for grineren. Ja. Og jeg synes generelt, det sjove er, at de er så gavmilde. Så jeg har bare fundet nogle nye, ret grineren anmeldelser af mad, hvor jeg bare tænker sådan, det giver ikke nogen mening. Så for eksempel den her. Det dårligste mad, jeg nogensinde har smagt, det kan man ikke tillade sig at kalde en burrito, og nachos var brændt. Her tænker jeg, personen er gået ind for at skrive, altså hun eller han er tydeligvis altså forarvet over, hvor dårligt det var. Men alligevel kan personen ikke få sig selv til at give den en stjerne, så det får alligevel lige to. Det synes jeg alligevel er ret imponerende, i forhold til, hvor meget... Hun hader det. Men det kan være, hun har spist op, og så tænkt, okay, så dårligt var det måske heller ikke. Men jeg tænker også, og det snakker vi også lidt om, da mikrofonen lige var slukket med, at det her med, at du enten, i min optik, der skal du være rigtig, rigtig, rigtig glad for noget, eller rigtig, rigtig sur på noget, ja, når du går ind og anmelder noget. Det er en typisk dansk ting, ja. Du går ikke bare ind og siger, ah, det var okay. Så er det sikkert en anden europæer, en, der ikke er fra Danmark, ikke? Ja, præcis. Amerikaner eller sådan noget. Der er også en, der skriver, bestil en cheeseburger, fik den så uden ost. Suk. Hvor svært kan det være? Derudover var burgeren virkelig smattet. Salaten, den var totalt slatten, kedelig, og der var bare nogle få stykker trekantskårede tomatstykker. Alt i alt virkelig skuffende. 4 fucking stjerner. 4 stjerner? Jeg forstår det ikke. Det er så underligt. Hold nu op, mand. Altså... Så må den virke, der må være et eller andet, der har varet op. Det må være en lækker pige bag baren eller et eller andet. Jeg forstår det ikke. Det er jo endda folk, der har fået det bragt ud, så der var ikke engang nogen til at gøre det federe jo. Nå, nok den kedeligste durum, jeg nogensinde har fået, udover det, jeg bestilte med chili. Og det var der så heller ikke. 3 stjerner. Hvor er det fra? Det må være fra Aarhus eller Jylland? Nej, det kan jeg ikke sige. Det er for tavlig mod restauranten. Det må du da gerne. Du må gerne sige, hvor det er hen i landet. Jamen, den hedder Alanya et eller andet. Nå. I Nordvest. Nå, det er han i København. Fordi der er en, der hedder Tobias har skrevet. 4,5 stjerne. Kommentaren er, de har Alanya-fødder. Hvad er det? Det er nok, fordi han giver sig selv point for, hvor sjov han er. Det er så... Åh, ja, præcis. Det er jo fucking underligt. okay. Maden var nærmest kold. Havde tydeligvis ligget op af en halvand liter sodavand. 5 ud af 6 stjerner. Det er også bare vanvittigt. I don't get it. Også bare det med, at du når frem til, det er en 1,5 liter sodavand, den har ligget op af. Jeg forstår slet ikke. Det er ikke 2 liter, det her. Det er heller ikke en halv liter. Ja, det er 1,5 liter. Ja, men det er tydeligvis. Så er der Felix. Jeg er laktoseintolerant, og jeg bad om meget lidt ost. Jeg blev nærmest druknet i mozzarella.
Det er så grineren. 2 stjerner. Igen, 2 stjerner. Det var ikke så sigt, det ikke var godt for noget. Nej, præcis. Han kunne fjerne osten. Ja, og mozzarella smager meget fint, så han spiste det sikkert også. Og nu var han jo ligesom i gang. Jeg synes bare... At... Og det var Noma. Ja, præcis. Og jeg synes, og jeg ved godt, men jeg synes kraftedme, at det er smukt, at de... At folk derude kan gøre, kan blive så ophidset, og når de så sidder derinde og skriver anmeldelsen, så er de sådan... Ah, det er alligevel tageligt. Og hvor skulle de ikke mere? Ja, sådan lidt det der med, for eksempel, hvis man er blevet så sur, at... kender du ikke de der mennesker der, der føler, at nu skal der fandme gøres noget. Nu gør jeg noget! Ja, og så går man hen og siger... ja, præcis. Ah, okay. Jeg kan godt være, jeg er her nu, men... Det her er jo på nettet. Ja, det er jo der, hvor alle folk er mest modbydelige. Nå, det er jo ikke face-to-face, vel? Men der skal jo meget til, før folk de får, begynder at få kvaler. Ja, det er jo også det, du skal kigge på, hvornår det egentlig er fra, de er lavet. Er det sådan lavet fra, da internettet ligesom begyndte at laves? Nej, selv, det eller? Tror du ikke. Altså, de er alle sammen fra 19, dem her. Oh, okay. Så er de faktisk ret meget for nylig, alle dem, jeg har fundet. Det er også måske rigtig dårligt at gå derhen i Nordvest. På Alibaba. Nej, Alanya, et eller andet der. Alibaba, fordi vi... Nej, Alibaba. Undskyld, det hedder ikke Alanya, det hedder Alibaba. Ja. Jeg bestilte en salatpizza og fik en pizza uden salat. Kun med kød. Det er også ærgerligt, hvis det er en mand, der ikke kan forstå dansk, der står jeg fik ikke salatmayonnaise, som jeg også havde bestilt. Rigtig dårlig oplevelse. Kommer aldrig til at bestille fra dem igen. 3 stjerner. Nej! Jeg kan ikke rigtig fatte det. Jamen, det er der, jeg ikke forstår det. Det er så sindssygt. Nej, også den bedste her. Han har bare skrevet, og det føder, jeg ved ikke, hvor langt han har ventet nu. Det kan vi så måske finde ud af. Har kun ventet 1 time og 25 minutter indtil videre. Prik, prik, prik. Det er også bare fedt. Det er sådan en historie, der aldrig ender. Den er for altid. Men hvor langt har han så ventet nu? Og næsten 2 timer? Ja, 1 time og 45 minutter. Det er fra den... det er den 2. i 1. Det vil sige, det er fra januar. 2. januar. Og der har man også travlt. Jeg ved, at han stadig venter. Det er bare det, jeg tænker på. Men ja, til dig, der måske har bestilt fra Alibaba, a.k.a. Alanya. Fødder. Alanya-fødder. Alanya-fødder i Nordvest. Nordvest, ja. Ja, Nordvest, ikke Næstved. Kan du ikke lige skrive ind i kommentaren, hvis det er, at du stadig venter på den det her? Det kan også være det fejl, at han har bestilt for den i Næstved. Så tager det jo nok lige noget tid at komme ud med mad. Jeg har faktisk set, apropos sådan noget med at vente lang tid, så har jeg lige set en Powerpuff-film, hvor de har ventet 60 år på en pizza. 60 eller 60 år? 60 år. 60 år i en Powerpuff-film. På at få en pizza? Ja, på en pizza, ja. Fuck! Ja, så han får ikke nogen drikkepenge. Det er lige før, jeg tror, han kan slå det. Ja. Altså, han venter sikkert stadig. Ja, ja. Nå. Det er sådan, det er breaking news, så vi venter stadig. Det er, vi holder jer løbende opdateret. Adam venter stadig på hans iskolde durum og hans 1,5 liters cola. Hvad så? Hvad vil du spørge mig om? Nej, jeg vil ikke spørge dig om noget, men vi skal til at slutte af. Jamen, du kan bare se mig det spørgsmål. Bare spørg mig. Om du kunne vælge hvem som helst som din bror eller søster, hvem ville du så vælge? Jeg vil vælge tænkepigen. Eller hende der fra julekalenderen, hende der med flyøerne. Eller hende den handicappede fra Blowjob. Doggy Style. Doggy Style. Har du lige sagt min stedsøster har flyøer? Ja, det er skide godt. Hvad hedder det? Hold kæft, mand. Hvad hedder det? Prøv at høre. Hvis jeg skulle have dig... Nej, hvis jeg skulle have en bror eller søster... Hvorfor er det, ender det altid et eller andet seksuelt? Altså, jeg vil altid have de pornostjerner. Jamen, det er jo ligesom, at vi sidder med Komkin. Nej, jeg vil ikke have hende. Jeg vil heller ikke bolle min egen mor, hvis hun var pornostjerne. Men det er bare, fordi jeg sagde også sidst der, at min mor skulle være pornostjerne. Røg bare ud af mig, ikke? Det skal hun selvfølgelig ikke. Vil du gerne have en lille søster, der er pornostjerne? Nej, selvfølgelig ikke. Det første, jeg tænker, er bare, du ved, sådan... Altså, de der, hvor man sådan... De der... hvad hedder det? Så er det en eller anden stedsøster, og så... Altså, de der, når vi er ude og ser en pornofilm eller andet, ikke? Ikke min egen, for helvede. Men det er jo populært, jo. Ikke? Og så, jeg ved ikke, hvorfor min hjerne fucker det der. Prøv at... jeg tror bare, jeg tager den kedelige og siger, at... jeg vil selvfølgelig ønske, at jeg havde dig som bror. Nej, dig som søster. Det er 2019. Så boller du stadig din egen søster? Jeg vil gerne have dig som søster og bolle min egen søster. Nå, kære venner, vi er nået til vejs ende. En tragisk ende, vil jeg så sige. Det var en fed noget at slutte på. Ja. Vi siger tak, fordi I lyttede med. Og... Og undskyld. Ja, undskyld. Jeg sidder sådan lige, at vi lige sidder og kører lidt rundt i alt det her. Men... Og husk nu at gå ind på YouTube og se hele vores episode, og gå ind på Instagram og like os selvfølgelig også. Det betyder utrolig meget, fordi det gør ligesom, at der er endnu flere, der får øjnene op, både for Podimo, men især også for Jonas og Malte. Podimo.
Ja, det var også det, ikke? Repodimo. Okay. Det hedder ikke en podcast. Men jeg har lige fundet på, lige nu og her i optagningsstunden, har jeg lige fundet på en ny ting. Det var faktisk, udover vi har ligesom svaret på en ting, hvad vi gerne vil. Ja. Så selvfølgelig er der et spørgsmål, der går ud til jer. Hvad vil I helst? Hvis du skulle bo et sted i landet, hvor skulle du så bo, og hvorfor? Der kan I gå ind på vores Instagram eller Facebook, og så skrive en kommentar til os, og så læser vi det op. Det er altså Impuls-podcast, der vil noget det der. Og så skal vi nok læse de bedste forslag op i podcasten næste gang. Næste gang, det er bare dig og mig. Næste gang! Og jeg har ikke mere at sige andet end tusind tak for den her gang. Tak for den her gang. Og ha' det godt derude. Hej!